Ude Mærko bad. Dejlig feedback. Hey, Spække. Ej, både polo. Det er godt, høre. Hvad mener du? Det er det sgu da. Nej, Det er sådan noget sportsgear, sådan noget sportsstof. Fred Perry polo, H&M, langærmet ind under. Ej, hvor er den nederen sig. Let's fucking go. Ej, se hvad der sidder derovre, mand. Come on. Mornings. Det sildes i golfsko, som mine også golfsko. Airbag. Er det ikke airbag? No spikes. Airbag golfsko. Den der havde jeg bestemt også. Harry med den der. Er det ikke det der? Okay, det er dem her. Ved vi det? Rigtig lækkert, det der. Ram, commit dig. Det er godt. Jeg har ikke ramt den herfra. Sådan. Sådan. Jeg ramte faktisk ikke på den.